den opskrift skal jeg lave risotto med dild og æble. Og til det skal vi bruge risotto-ris. Vi skal bruge hønsebouillon, frisk dild, hvidløg og æbler. Så er vi klar. God fornøjelse. Jeg hakker hvidløget rigtig, rigtig fint. Sådan her. Og sorterer det af i masser af olivenolie. Sådan her. Så tager jeg lidt af stikkene fra dilden. Snitter lidt. Groft. Og sorterer det af sammen med hvidløgene. Det skal sorteres rigtig godt af, uden at tage farve. Der skal brede sig en duft af ristet hvidløg i hele køkkenet. Sådan her. Og så kommer jeg risen op i. Stille og roligt. Og så vender jeg risene sammen med olien. Risene skal ligesom absorbere den olie der. Så kommer jeg hønsebouillon på. Kommer lige lidt mere på. Sådan her. Og lad den koge op. Og lad den stå og koge en 5-7 minutter. Så skal jeg æblerne i tern. Det her er, hvad vi kokke kalder en grov brunoir. Dækker over tern. Den skal være lige store. Sådan her. Så trækker jeg risene til side, når de har kogt en 5-7 minutter. Og lad dem stå og trække færdig. Jeg har snydt lidt. Risene her har stået og trukket. Jeg har kommet en lille smule mere hønsebouillon på. Så risottoen er relativt flydende. Så skal jeg dilden groft. Tager den varme risotto, og den skal være rigtig varm. Og kommer de rå æbler op i. Sammen med dilden. Den eneste tilberedning æblerne får, er varme for risene. Vender det forsigtigt sammen. Sådan her. Så får den lune hønsebouillon-mættet risotto med sprød æbletern og den friske dild. Begynder lige med lidt ekstra dild her. Sådan her. Velbekomme.